Læseopgave. Hey, jeg vil gerne vise læserforsøget. I dette forsøg skal jeg vise bølgelængden på den røde læser, og det vil jeg gøre ved at sætte et gitter op foran og måle længden mellem de forskellige prikker. For at finde bølgelængden på læseren skal vi bruge denne ligning, også kendt som gitterligningen. Bølgelængden er lige med d, som er hvor mange spalter der er per millimeter, gange sinus til vinkel, divideret med antal mellemrum mellem hvor mange prikker vi har taget. For at finde vores vinkel, så vi kan sætte den ind i et gitterligning, så skal vi bruge arctang og vores mål. Således forsøg 1 er arctang til 2,5 divideret med 40. Forsøg 2 er arctang 4,9 divideret med 40. Forsøg 3 er arctang 7,6 divideret med 40. Vinkel i forsøg 1 er lige med 3,57. Forsøg 2 er lige med 6,9. Forsøg 3 er lige med 10,7. Vinkler sætter vi ind i gitterligningen, så ligningen kommer til at se sådan ud i forsøg 1. 1 divideret med 100.000 gange sinus 3,57 er lige med 622 nanometer. Forsøg 2. 1 divideret med 100.000 gange sinus 6,98, det hele divideret med 2 er lige med 607 nanometer. Forsøg 3. 1 divideret med 100.000 gange sinus 10,76, det hele divideret med 3 er lige med 622 nanometer. Så kan vi også finde ud af vores gennemsnit, som er 617 nanometer. Da en rød laser burde være 650 til 700 nanometer i bølgelængden, har vi nok en del fejlkilder. Vi har et gennemsnit på 617 nanometer. Hvis vi så antager, at laseren skulle have en bølgelængde på 675 nanometer, så har vi en afvigelsesprocent på 8,59%. Vores fejlkilder kan være, at vi er kommet til at rykke med laseren, så prikkerne ikke har været det samme sted hver gang vi har målt. Det kan også være, at vi har målt længden imellem prikkerne forkert. Vi kan også have målt afstanden fra væggen og ud til vores gitter forkert. Pas op foran målelængden. Det var ikke det, der stod.